Velkommen tilbage til Nøglen til din hjerne. Jeg hedder Jørgen Svendstrup, og vi sidder her og laver podcast live fra vores studie i... Det er ikke engang vores studie, vi er i dag. Det er faktisk vores undervisningslokaler her i Søborg i København. Ja. Så vi har et lokale med rigtige mennesker. Så er det ikke rigtigt? Jo. Se bare nu. Der var det jo. Og vi udforsker jo hjernen, og det er alle mulige kringelkroge. Vi har gang i det helt store projekt, som nu indtil videre har foregået i 6 år. Og lad os kigge nærmere. Hvad skal vi? Det er jo dig, der har fundet et eller andet frem, vi skal snakke om. Det har jeg i hvert fald. Vi har igen fået en fin lille mail. Den her gang fra en, der hedder Cecilie. Okay. Og jeg læser lige op, så man kan sætte sig ind i, hvad det egentlig er, hun går og tænker på. Hun skriver: Kære podcast-redaktion, jeg har læst mig til, at det at være stille er en kompetence, som man kan træne og bruge. Jeg tror, det er i en af dine bøger, Jørgen. Men det er ikke tydeligt for mig, hvad stilheden kan bruges til. Jeg synes faktisk, den kan være både kedelig og ubehagelig. Men måske er det bare mig. Tak for et godt program. Kærlig hilsen, Cecilie. Okay. Ja. Det er et nyt hjørne. Det er det nemlig. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg har aldrig hørt om den før. Godt. Jamen altså, vi plejer jo sådan set at kunne tale en halv times tid om det meste, så lad os se, om ikke vi kan... Der er et eller andet paradoksalt ved at skulle tale om stilhed, tænker jeg. Ja, det er det. Jeg kan prøve at være lidt mere stille, hvis det er. Så kan du tale. Jamen, vi kan også bare være stille. Ej, det er kedeligt. En halv time. Lad os se lidt på det. Ja. Okay. For det første, så tænker jeg, at vi skal have... Altså, stilhed kan jo være flere ting. Jeg tror, når bare vi siger ordet stilhed, så er det sådan noget med, så tror jeg, de fleste vil tænke på, så nu skal vi være helt stille. Ja. Ikke? Altså det er sådan en, og det kan vi kalde for en ydre stilhed. Altså at vi er måske et stille sted, og vi er måske selv stille. Det vil være sådan en form for stilhed. Men så er der en anden stilhed, som vi også bliver nødt til at kigge lidt på, som måske de lidt færre forbinder med stilhed. Det er sådan den indre stilhed, når der ikke rigtig foregår noget indvendigt. Og en antagelse kan være, og den er lidt begrundet, det kan jeg vende tilbage til lidt senere, det er, at rigtig mange af os ikke så tit oplever den der indre stilhed, og måske gælder der lidt det samme for den ydre. Men det er jo selvfølgelig med risiko for at overgeneralisere, for det aner jeg jo dybt set ikke rigtig noget om. Og så har jeg jo tendens til at spørge, de der to, at de sådan, kan de forenes, fordi kan man godt være larm helt vildt meget sådan udadtil og være stille indadtil, eller skal man være stille på begge måder? Jamen altså i virkeligheden så tænker jeg, at det er to helt forskellige ting. Okay. Men at der selvfølgelig er nogle gensidige påvirkninger. Ja. Ikke? Hvis vi nu starter med den ydre stilhed, så det umiddelbart første, der kommer til mig, det er det der med, at jeg nogle gange møder mennesker, som, og det er faktisk også det, Cecilie lidt måske hensyder til, når hun skriver det der med, at det kan være lidt ubehageligt. Ja. Og en gang imellem, så møder jeg mennesker i kan man sige, en coachingpraksis, som har svært ved, at der er stille. Altså som gerne vil have, at der er enten der er noget lyd på, ikke? At der er noget musik måske, eller der kører et fjernsyn i baggrunden. Altså sådan, og det er faktisk lidt lille smule ubehageligt, når der er stille. Hvilket er ret vildt egentlig, fordi det kunne tyde på, og det kan man ikke være sikker på, men det kunne tyde på, at den stillhed giver plads til en indre larm, en indre støj. Så på den måde kan man måske godt forestille sig, at der er en sammenhæng, ikke? Fordi lad os sige, at jeg ikke har det særlig godt, og har bekymringstanker, eller har det skidt, så jo mere stille der er, jo mere plads er der til at tænke de tanker. Og det vil sige, en måde at fortrænge den form for tanker på, kan faktisk være at sætte musik på, eller være et sted, hvor der er mennesker, der taler, eller hele tiden være sammen med nogen, eller hele tiden selv tale, for at undgå at tænke. Det distraherer en. Det distraherer simpelthen. Og dybest set fungerer det også. Altså det er når vi arbejder med mennesker, som er udfordret af tanker, og det skal vi nok vende tilbage til, så er en helt valid strategi, det er faktisk ikke at være for meget alene i stilhed. Fordi det åbner jo for,
at det pludselig, at der bare er masser af plads til til den indre larm, den indre støj, den kan rumstere. Men det er vel godt også at lytte til det indre? Jo, det er det, hvis vi vel og mærke ved, hvad vi skal stille op med det. Ikke? Og det er jo det, der kan være udfordringen, det er, at jeg har noget i mig, som måske fylder, og som jeg forsøger at holde væk. Og når at der er stille, eller jeg er stille, så får det masser af plads. Og så kan det ligesom få lov til at udvikle sig og fylde mere og mere. Og faktisk er den tendens vil gøre, at jeg får det dårligere. Jo mere jeg tænker de ubehagelige, de triste, de ærgerlige tanker, jo mere de får lov at fylde, jo dårligere får jeg det simpelthen. Det vil sige, der er direkte forbindelse mellem min tankevirksomhed, min følelsesmæssige tilstand. Og så derfor er det en valid afværgestrategi. Men samtidig, hvis jeg har det lidt ubehageligt med stillhed, så er det måske også en form for feedback til mig selv om, at det kan være det så fordi, det behøver ikke kun være derfor, men det kan være det fordi, at der er noget, jeg bumler med eller rumler med, som ikke er særlig rart. Er det det samme med tankemylder? Der er mange, der snakker om, jeg har al den her, altså jeg tænker alle de her forskellige tanker, og jeg kan simpelthen ikke stoppe for det. Nej, og den skal vi simpelthen vende tilbage til, der, fordi det har noget med den indre stilhed at gøre. Okay. Er det okay, så husk lige på, at vi skal have fat i den igen. Jeg hænger det op på den. Ja. Så kan man sige, så spørger jo Cecilie meget, altså super relevant, altså hvad skal vi bruge den til? Ikke? Altså hvis vi nu antager, at jeg ikke er i den situation, hvor jeg bliver påvirket negativt af at være et stille sted. Hvorfor? Hvad skal vi så bruge stillhed til? Og jeg tænker, der er faktisk flere perspektiver på det. For det første, så vil støj stresse os. Og det kan godt være, at vi ikke nødvendigvis tænker det som sådan. Det kan også være, at jeg bor ved siden af en vej, og der er støj hele tiden, og det bliver jeg ikke stresset af. Men det ændrer ikke ved, at det gør vi. Altså, så støj har en negativ indflydelse på vores sind. Der sker en påvirkning. Det er en stresspåvirkning. Det kan godt være, at den ikke er særlig voldsom, men hvis den er der hele tiden, så faktisk bare det at bo ved siden af konstant støj, kan gøre, at jeg bliver syg af det. Okay. Så støj er bare ikke sundt. Og vi lever, rigtig mange af os jo i en verden efterhånden, hvor der er potentielle støjkilder overalt. Okay? Altså vi skal næsten ud i skoven, før der er stille. Og der er jo heller ikke stille, der er jo faktisk larm, ikke? Altså, der er fuglegyder, alt muligt, ikke? Men det er alligevel en lidt anden støjkilde. Ja. Det kan vi også lige måske komme omkring. Så det vil sige, at hvis ikke vi proaktivt gør noget for at finde stille rum, så er der en overhængende sandsynlighed for, at vi udsætter os selv for auditive stimuli rigtig, rigtig mange timer i løbet af døgnet. Og det kan være lige fra ting, der bamler, nogen, der snakker ved siden af os. Jeg sidder og arbejder, jeg bliver konstant forstyrret af folk, der taler. Enten taler de til mig, eller de taler omkring mig. Det er støjkilder, som indiskutabelt har en stresspåvirkning. Også selvom jeg ikke oplever, at jeg bliver stresset af det, så er det ligesom med til at, kan man sige, jo mere der er af det, jo mere udsat jeg bliver for støjkilder, jo større er stresspåvirkningen. Og jo længere tid den varer, jo mere vil det påvirke mig negativt. Men kan det også helt passe, fordi altså jeg ved for eksempel, hvis det nu er, at jeg har brug for rigtig at slappe af derhjemme, ikke? Så sætter jeg det bedste musik på, jeg kender, ikke? Og det får mig virkelig godt humør og får mig rigtig til at slappe af. Men det er jo også en støjkilde. Ja og nej, fordi rent faktisk så, og det tænker jeg, når vi sidder og taler om det her, så tror jeg, der er mange, der siger, jamen hvis jeg skal lave opgaver, eller lektier for eksempel, ikke? Ja. Altså unge mennesker, der skal lave lektier, jeg skal bare have musik til. Og ligesom du selv siger, når jeg skal slappe af, så skal jeg høre noget musik. Og musik har en fantastisk evne til at få sindet til at slappe af. Hvis det vel at mærke er den type musik, som kan det. Men der er vi også lidt forskellige. Der er nogen, der skal have klassisk musik, nogen skal have popmusik, nogen skal have rock simpelthen. Ikke? Og det kan også hænge sammen med, altså hvis vi skal høre death metal for at slappe af, så kan det også hænge sammen med, at jeg har en indre støj, der skal overdøves. Altså
Så du stempler ligesom alle det? Nej, det gør jeg, men fordi der er mange forskellige præferencer for musik. Ja. Men en antagelse kunne godt være, at hvis jeg har brug for meget hæftig, voldsom musik, så er det fordi, at der er noget, der skal bedøves eller døves. Men det betyder ikke, at der ikke sagtens kan være mennesker, som har det fantastisk, og som bare skal høre heavy rock, for at de oplever sindet slapper bedst muligt af. Fordi vi er jo helt utroligt forskellige. Ja, men det kan vel også være det samme med for eksempel opera. Der er også nogen, der rigtig gerne vil høre det højt. Og andre, de synes, det er det værste. Så vores præferencer er meget, meget forskellige. Det er ligesom med alt muligt andet. Ikke? Vi har med at være forskellige som mennesker. Men det... Så det er en ting, det er, at vi kan godt bruge noget musik til at slappe af, men hvis musikken sætter gang i noget, altså, fordi det kan musik jo også, hvis jeg lytter til tekster for eksempel, ikke? Og jeg begynder at blive inspireret af tekster osv., så vil det jo per definition være noget, der forstyrrer den opgave, jeg har gang i. Ja. Så det vil sige, det er ikke bare sort og hvidt, altså det er ikke bare sådan, musik er godt, musik er skidt. Der er alle de der nuanceformer også. Men hvis vi nu tager udgangspunkt i stilheden, fordi det er jo det, Cecilie taler om, hvad kan vi så egentlig bruge den til? Og det jeg tænker, der er måske noget af, altså udover det er sundt, udover det helt reelt er sundt for os, at være et sted, hvor der er stille. Fordi at vi ikke bliver udsat for en stresspåvirkning. Så kan vi også bruge den stillhed til noget. Og det vi kan bruge det til, det er tænkning. Og her der tror jeg, vi skal se på forskellen på tanker og tænkning. Altså, det lyder måske lidt ens. Gør det det? Ja. Altså, fordi forskellen er, tanker, det er noget, jeg har. Altså, det er noget, der ligesom kommer eller går. Ikke? Ja. Kender I det der med, at der bare er tanker? Ikke? Altså, de kommer alle mulige forskellige steder fra, og det er ikke sikkert, at de forsvinder, og jeg kan ikke rigtig gøre noget ved dem. Og så er der tænkning. Det er, når jeg tænker over et eller andet. Og bevidst. Så det er mig, der styrer tanken. Ja. Og det er blandt andet det, stilhed er super godt til. Eller den type musik, som ikke forstyrrer min tænkning. Ja. Fordi musik kan stimulere det kreative sind, og tænkning er også en kreativ proces. Så derfor kan jeg godt tænke, nogle af os kan tænke bedre, når der er musik. Andre af os vil hellere have, der er helt ro under tænkning. Ja. Og tænkning, tænker jeg, eller refleksion er en mega vigtig disciplin. Og hvis nu vi antager, at rigtig mange af os som mennesker er udsat for stimuli for det sekund, vi står op om morgenen, børn, familie, gang i den, afsted på arbejde i bussen, øretelefoner, podcast, lydbøger, sidder på arbejde, snakker med mennesker, bliver forstyrret hele tiden, sidder igen i bussen, eller hvordan det nu er, og hører podcast, hører radio, fjernsyn, altså, hvor er så egentlig den der plads til refleksionen? Når vi sover. Ja, der er faktisk ikke nogen refleksion. Der foregår noget andet, men der er ingen refleksion, der er ingen tænkning. Og det vil sige, at her kunne vi have en antagelse om, at hvis jeg ikke har en tænkning eller en refleksionspraksis i mit liv, så har jeg ikke noget sted, hvor jeg for eksempel evaluerer, hvordan det går, registrerer, hvordan jeg har det, tænker konkret over nogle problemstillinger eller udfordringer, jeg skal løse, tænker på, hvad det egentlig er, jeg godt kunne tænke mig at opnå i næste uge eller i morgen. Altså det kræver jo, at der er nogle rum, nogle refleksionsrum i livet sat af til det. Nu kommer jeg lige til at tænke på en ting, hvor du siger det der med, at man tænker over, hvad man gerne vil i morgen eller lidt længere frem i tiden. Fordi det var vel meget det, som folk også oplevede under corona. Ja. Tænker jeg. Fordi der var jo virkelig mange, har vi jo erfaret, som fandt ud af, så vil de det ene og det andet, og så vil de helt skifte arbejde. Og, altså der var virkelig mange i forhold til, hvad der normalt er, fordi det bare kører derudad. Lige præcis. Ja. Altså der var jo trængsel rundt om søerne. Det har der. Ikke? Altså, og i skoven. Altså du kan jo ikke gå på en skovsti, uden at det væltede med folk. Ja. Så her var der i virkeligheden altså når vi ikke kunne andet, så kunne vi gå en tur. Ikke? Og en tur er jo et fantastisk udgangspunkt for et refleksionsrum. Og vi kan jo mærke, som du selv siger, altså efter corona, sådan
altså et boom af mennesker, som har fundet ud af, at der skulle ske noget nyt i deres liv. Ja. Og det er jo sådan noget, tænkning kan. Og det vil sige, at der er ligesom en overhængende risiko for, at jeg i virkeligheden bare fortsætter med det, jeg gør i denne her hamstermølle eller trædemølle, hvis ikke jeg engang imellem stopper op og tænker. Og mærker efter, hvad man virkelig vil. Simpelthen. Ja. Og det er ikke nødvendigvis, og så kan jeg, hvis jeg ligger og bøvler om natten, når jeg skal sove og rode rundt, og skal jeg have bevaret mit job, skal jeg tage det. Det er ikke nødvendigvis hensigtsmæssigt. Fordi det betyder bare, at der er et eller andet, der er meget påtrængende. Og det eneste tidspunkt, jeg er ligesom, hvor der er stille, det er inden jeg skal sove. Og det er jo godt nok ikke der, jeg har brug for tænkningen, fordi der skal jeg helst sove. Så det vil sige, at en utrolig simpel ting, vi kan gøre, det er, og det er jo med på, at der er masser af mennesker, der selvfølgelig gør det, ikke? Det er at iagttage en refleksionspraksis. Tag et refleksionsrum. Er der nogen af jer, der har hunde? Ja. Er det ikke altså, og det at gå en tur med hunden, vores trofaste lytter vil vide, det har jeg også. På morgenturen, tænk over, hvordan skal dagen være i dag? Hvad skal der ske? Så kan jeg tænke dagen igennem, lige planlægge lidt i tankerne. Om aftenen, gå tur med hunden. Hvordan har dagen egentlig været? Ja, den var okay. Og der var noget der ikke gik helt godt. Okay, hvad skal jeg så gøre anderledes i morgen? Det kan man også med børn. Det kan man også med børn. Ja. Eller på cyklen hjem, hvis ikke jeg hører lydbog. Ikke? Ja. Fordi hvis jeg hører lydbog, som jo er fantastisk, eller podcast, Nøglen til din hjerne for eksempel, ikke? Ja. Så er, kan man sige, paradokset med Nøglen til din hjerne, det er, at når du lytter til den, så står det i vejen for, du tænker. Ja, men det kan være, det får en til at tænke på noget andet. Bagefter. Det kan vi jo håbe på, ikke? Ja. Så det optimale, det er, lyt til Nøglen til din hjerne, og så gå en tur med hunden bagefter. Ja. Eller børnene. Eller børnene. Ja. Så det er i hvert fald en... Og så tænker jeg bare det der med, når vi arbejder med stilhed i coaching. Det gør vi nemlig også. Og det gør vi, fordi at når vi som coaches stiller et spørgsmål, så efter spørgsmålet er stillet, så holder vi kæft. Ja. Og nogle gange, specielt de, der lige starter på coachuddannelsen, de stiller et spørgsmål, og hvis der så ikke lige kommer et svar, så kan det være, at de lige når at stille et spørgsmål til. Eller også lige tilføje lidt til spørgsmålet. Eller, altså, og det vi i virkeligheden så gør, det er, at vi stopper det andet menneskes refleksion. Men det er jo også noget andet, fordi før der talte du jo lige om, altså hvis man selv gør det. Ja. Ikke? Hvor man selv er stille. Ja. Men hvis man gør det over for en anden person, så kan man, altså, vi har vel alle sammen prøvet den her situation, hvor vi sidder over for en anden, og så er der bare stillhed. Så er stille, ja. Og så tænker man, okay, hvad skal jeg sige? Jeg skal noget. Et eller andet, ikke? Jo. Ja. Og det er jo noget, det er nærmest, der kan nærmest være noget, der minder om angst for stillhed. Ja. Ikke? Det vil sige, når der nu er stille, så bliver jeg jo nødt til at fylde rummet ud med noget nu, for ellers er der stille. Præcis. Hvilket jo er vildt nok. Ikke? Altså, kender du ikke det der med, når du nogle gange er sammen med et menneske, og I er stille sammen, så er det en helt speciel kvalitet, der er i relationen. Jo. Så det er faktisk muligt at være stille sammen med et andet menneske. Det er det. Og måske er det noget af det stærkeste for en stærk relation, det er at kunne være stille sammen. Men det er også en, man kender meget godt. Det er det typisk. Ja. Så stillhed imellem to mennesker, eller mellem flere mennesker. Altså nu har vi for eksempel lige haft mentaltrænercertificering i dag. Og på vores uddannelser her, der træner vi stillhed. Simpelthen for at lære at være i stillhed. Fordi det åbner op for refleksion. Og hvis jeg fylder stillheden med ord, så står det i vejen for refleksionen. Så det er, når I tager en morfar? Altså når jeg går rundt her på gangen og kan se, at I tager en morfar herinde? Det er det faktisk ikke engang. Nå. Fordi det er jo, der bliver jo sagt noget. Ikke? Når vi mentaltræner, så bliver der rent faktisk fyldt noget ind i stillheden. Okay. Men hvis vi skal lære som coaches at stille spørgsmål, og lukke munden, og overlade refleksionen til fokuspersonen, og kunne tåle at være i det rum, hvor der ikke bliver sagt noget. Det er noget, mange af os skal træne, hvilket egentlig er lidt underligt. Ikke? Det kan jeg jo huske. Det gjorde du også egentlig første gang, vi mødtes. Nej, hvor var du stille. Ja. og det var det var lidt utrygt. Det er det. Ja. Men så sker der noget.
Ikke? Det kalder på noget. Ja. Og det kalder på, kan være vigtigt. Ikke? Det kan kalde på nogle tanker, nogle følelser og sådan noget. Ikke? Så der sker vildt meget i den der stillhed. Og bagefter, så kan vi jo spørge ind til, hvad oplevede du? Og hvad handler det om? Og sådan noget. Ikke? Altså, så stillhed indeholder vildt meget information. Og den går vi jo glip af, hvis vi fylder stillheden med ord, som jeg har helt vildt travlt med at gøre lige nu. Det kan man høre. Mm-hmm. Ja. Det er fordi, jeg er så stille så ofte, så en gang imellem, så skal jeg virkelig fyre den af. Ja, så skal der ske noget. Sådan cirka en gang om ugen i en halv time. Det er omkring, ja. Skal vi være stille? Kan vi godt. Ja. Men ikke for lang tid, fordi der skal også ske noget. Der fyldte du lige... Ja, det gjorde jeg. Ja, jeg kan også godt lide at snakke. Ja. Så det er godt at være stille. Det er sundt at være stille. Det er sundt at være stille. Der sker noget i stillheden. Vi kan træne det, vi kan lære det, vi kan bruge stillheden til noget. Ja. Og så er der den anden stillhed. Så er der den indre stillhed. Og når vi starter når jeg starter et mentaltræningskurser, som jeg har kørt rigtig mange af de sidste 12 år, og også på mentaltræneruddannelsen, så laver jeg sådan en lille øvelse. Vi kan lave den nu. Er I med på en lille bitte øvelse? Ja. Så nu vil jeg tælle til 3, og når jeg har sagt 3, og det gælder også dig derhjemme, så vil jeg bede jer om lige at lukke øjnene, og så bare fjerne alle tanker. Så simpelthen bare sluk for det hele, ikke? Så 1, 2, 3, og værsgo. Og værsgo og åbne øjnene igen. Hvad oplevede I? Stilhed. Stilhed? Mm. Andre oplevelser? Altså, jeg havde en masse tanker, der trængte sig på. Nu skal jeg huske, når jeg kommer hjem, så skal jeg gøre det, og jeg skal lave madpakke, og jeg skal... Ja. Ikke? Så snart der er stille et øjeblik, så står de parat. Kan I genkende det? Der kommer forskellige tanker, der... Og nogle af jer tænker måske, nu skal jeg ikke tænke, og så kommer der andre tanker. Altså, ligesom, nu har jeg lige fået at vide, jeg skal prøve at skubbe dem væk, og så kommer de alligevel. De kan være vildt påtrængende, de der tanker. Tænk irriterende. Ja. Og sådan, og hvis jeg oven i købet er lidt, altså har trænet det at have mange tanker igennem længere tid ved at være lidt småstresset, så i det øjeblik, der bliver stille, så vælter de frem. Altså helt vildt. Ja, hvis jeg er lidt på bagkant, ikke? Der er noget, jeg ikke rigtig har fået gjort, og sådan noget, og også det, og så vælter tankerne frem. Så i dag, når vi afsluttede vores mentaltræneruddannelse, og vi har været i gang i 4 måneder og trænet mentaltrænet i perioden, så afsluttede jeg med at lave nøjagtigt den samme øvelse. Og da vi ligesom havde gjort det, så var der ikke nogen, der havde haft nogen tanker overhovedet. Det vil sige, at vi har en knap, som vi kan trykke på. Spil og sluk. Tænk, hvis den findes. Men for langt de fleste af os, så er det utænkeligt, at den findes. Fordi der er jo hele tiden tanker. Men tænk, hvis det handler om, at vi har trænet hjernen til at have mange tanker. Fordi der er børn, og du skal købe ind, og der er ditten, og så er der også det der, og bunken på skrivebordet, og så har naboen, og har de nu hentet græsaffald i dag. Altså, de fleste mennesker har jo 1000 ting, som vi lige skal have styr på og tænke på. Altså, det er jo sådan, vi har fyldt vores liv. Rigtig mange af os med masser af ting. På den måde har vi trænet hjernen til at have mange tanker. Tænk, hvis det er den eneste grund til, at der er mange tanker. Ja. Men en anden ting, sådan en sideting til det der, ikke? Fordi nu, jeg har jo også en hel agenda for dagen, hvad der skal ske før, under og efter arbejde og sådan noget, ikke? Og der har jeg sådan en tendens til at skrive masser af ting ned. Ja. Men jeg har også fået at vide, smid den der seddel ud og have det heroppe. Ja. Men ja, på den ene side træner det vel hjernen, går jeg ud fra, men på den anden side er det vel ikke godt, hvis jeg konstant har det der madpakke, hent børn. Altså for mange vil det være en fordel at få det ud af hovedet og ned på papiret, hvis jeg behøver ikke tænke over det. Ja. Så nu er det der, nu skal jeg bare kigge på den en gang imellem, så behøver jeg ikke hele tiden at bøvle med det, der er. Det er faktisk, det er sådan en mikrostrategi for stressramte, det er at simpelthen få det ud af hovedet. Okay, og ned på papiret. Og ned på papiret eller en eller anden strategi. Ja. Så det vil sige, at den indre stilhed, det er
når der ikke sker. Altså, der sker ikke noget. Og det er jo det, du startede med at spørge om. Er der sammenhæng? Fordi typisk, hvis vi skal lære at være i den indre stilhed, så vil det være nemmest, når der er en ydre stilhed. Ikke? Fordi der var lige et gardin, der klaprede, eller der var lige et ur, der tikkede. Altså, kan blive distraheret af, og så er der nogen, der taler sammen, mens jeg prøver at sidde og koncentrere mig om at være stille, inden altså mit sind er stille. Og der er det helt nærliggende, at jeg hver gang der er en lyd af en eller anden art, så vil min hjerne tage fat i den lyd, og så vil jeg begynde at tænke over gardiner, eller hvad det nu måtte være. Ikke? Og så kan jeg gå videre fra gardiner til indkøbsliste i Netto. Så det vil sige, at det er en fordel, at der er helt stille, når jeg er omkring mig, når jeg træner det at have en indre stillhed. Til gengæld, når jeg har trænet og er blevet god til at have en indre stilhed, så er det fuldstændig ligegyldigt, hvor meget det larmer rundt omkring mig. Okay. Og det er lidt underligt. Altså jeg husker, jeg havde en fyr på mentaltrænerkursus for nogle år siden, som han ville godt have noget fokus, for han sad i Stockholms kontor, og det larmede konstant, og han blev distraheret hele tiden. Ikke? Er der nogen af jer, der kender det, at der konstant er hele tiden er forstyrrelser? Jeg bliver hævet ud af mit flow, og bliver virkelig afbrudt. Jeg skal starte forfra. Forfra og sapper imellem, hvad der foregår rundt omkring mig og sådan noget. Ikke? Det er mange, mange menneskers virkelighed, det her. Hvilket er helt vanvittigt. For vi udsætter vores hjerne for en stresspåvirkning, og vi bliver ekstremt mindre effektive. Ja. Han mentaltrænede så en periode på sådan et kursusforløb, og da han sidder den sidste dag, fortæller han, ja, nu kan jeg sidde, og folk snakker, og der kunne sprænge bomber, og altså det er fuldstændig ligegyldigt. Han kunne sidde fuldstændig stille, koncentreret med sin opgave, uden noget forstyrrede ham. Så det vil sige, at en indre stilhed har intet at gøre med ydre stilhed, når jeg er veltrænet. Okay. Men hvis jeg ikke er veltrænet, så vil jeg jo gribe, så vil alt, hvad der foregår omkring mig, det vil påvirke mig. Ja. Så det er en anden, det vil sige, det både kan være en god idé at træne, altså være i en ydre stilhed, og det kan være en fordel at træne en indre stilhed. I virkeligheden, så er det måske den mest effektive kur mod en hvilken som helst form for stresstilstand, fordi stress består af ydre støj og indre støj. That's it. Stress er det. Så det er en god ting at træne den her stilhed. Den er sund. Det er det. Ja. Så må vi hjem og træne. Ja. Det vil være en god idé. Og jeg tænker, før i tiden har der været en masse, altså tænk ham, der har siddet og vogtet får. Det er der jo stadig rundt omkring nogen i verden, der gør. Ikke så mange i Danmark, tror jeg. Han skulle gå med foran ud om morgenen, og så skulle han sidde på en sten og holde øje med dem, og så skulle han gå hjem igen. Der var masser af lommer i livet. Altså masser af stille lommer i livet. Men almindelige, moderne mennesker har med høj grad af effektivitet stort set udraderet samtlige stille rum i livet, medmindre vi har en hund. Men er det ikke det uden samme? at høre lydbøger. Ja, men er det ikke det samme, man kan gøre, hvis man for eksempel tager sig en lang løbetur, eller en lang cykeltur, eller et eller andet? Det er. Hvis ikke jeg hører podcast i mellemtiden. Ja, selvfølgelig. Det er noget andet, så er det lidt støj. Ja. Så det gælder om at øve stilhed, eller få en hund, eller få nogle børn. Og så gå altså, tur jeg er med ikke dem. sikker på, at der er mange, der tænker, at det der med børn, det er en god måde at træne stillhed på. Nej, det tror jeg heller ikke, men altså... Mindre du har meget stille børn. Ja, det er så rigtigt nok. Ja. Så stillhed er godt. Ja, det vil slutte. Det tror jeg. Ja. Tak for i dag. Tak for i dag. Så er vi færdige. Vi skal lige have ryddet op her. Så der er en lille pause, hvor man kan fylde op derude og måske lige få lidt luft. 3 minutter, så er du klar igen. Mm.